Velkommen til Odense Min By, til en udgave, hvor vi har været med til en lokal markering af FN's Internationale Flygtningedag. Men vi starter med en reportage fra årets Nycirkusfestival hos Dynamo på Odense Havn. Til den 5. internationale cirkusfestival i sin slags hos Nycirkusfolket Dynamo på Odense Havn. Velkommen til dem, der lige er ankommet til Dynamos internationale cirkusfestival. Woo! 4 dage med meget forskellige forestillinger med artister og ensembler fra flere europæiske lande. Vi tænker, der skal være noget for mange forskellige smage og forskellige aldre. Men man kan sige, at det fede ved cirkus er egentlig, at mange forestillinger kan ses af næsten alle. Fordi det er en fysisk scenekunst, som både de små og de store kan sådan nyde godt af. Vi har jo kvoteret, at der skal være noget, der er rigtig sjovt og åndssvagt. Så skal der være noget poetisk og smukt. Og så skal der være noget, som foregår højt op i luften, og noget, der er sådan helt tæt på. Og så har vi også især fokus på det, man vil kalde det immersive, altså at du som publikum bliver en del af forestillingen. Og det er jo en tematik, vi har på hele festivalen, at det handler om, at det skal være et stort fællesskab, og du som publikum er med til at skabe den her festival. What do we want? Always. When do we want it? Always. I can't see you. What do we want? Always. When do we want it? Ideen med at inddrage publikum blev især praktiseret ved de uden deres forestillinger, hvor særligt det belgiske kompagni Kollektiv Maluns tog publikum med på flere måder. Flere ind til forestillingen herinde, og så det er jo i hvert fald positivt. Ja. Ja. Festivalen havde besøg af 8 internationale nycirkuskompagnier. Og der var udsolgt til stort set alle forestillinger inden for. Nycirkus, der er en forholdsvis ny kunstform, der opstod i Frankrig i 80'erne, finder mange forskellige udtryk, hvor der altid er elementer af traditionelle cirkusfærdigheder, der indgår i noget, der måske er sjovt og underholdende. Måske poetisk. Måske imponerende, halsbrækkende, farligt. Min oplevelse er helt klart, at folk gerne vil komme hertil. De tror jeg, at de synes, de
det dejlige publikum, vi har. At det er sådan et åbenhjertet, glad publikum, der måske også fordi Mike ikke er vant til at se så meget cirkus, at det er sådan, de er med på beatet, og de er med, de vil gerne se de her forestillinger og klappe og hude. Og så prøver vi også at være et sted og en festival, hvor der ikke er langt fra artisten til publikum. Det vil sige, at man møder sine gæster, og man bliver det samme sted, man køber en øl og sådan noget. Og så større vi heller ikke, end at man møder hinanden. Dynamo, der nu har haft lokaler i en gammel FAF-silo på havnen siden 2017, har også igennem årene med jævne mellemrum lagt rum til, at andre danske og europæiske kompagnier har haft mulighed for at komme forbi og udvikle nye forestillinger. Million years after the death of the seaweed, humans disturbed their eternal sleep by transforming the organic material into plastic. Blandt andet spanske Los Putos Machinas, det her viser en foreløbig udgave af Petroleo, som vil sætte fokus på al den CO2-forurenende olie, der går til vores enorme forbrug af plastik. Vi har mange på festivalen, som har været her før i det, man vil kalde et residency, altså et arbejdsophold. Og vi synes, det er ret fedt at kunne give folk et arbejdsophold, et residency, lave en lille work in progress-visning for nogen, og så få dem tilbage til f.eks. festivalen og vise en færdig forestilling. Og så kan det være, at der sidder nogen her og ser den færdige forestilling, som så dem for et år siden, hvor de var halvvejs i gang med at lave den her forestilling. Så man får lov til at følge processen hele vejen. Fortæller Gry Lambertsen fra Dynamo, der igen i år har succes med en velbesøgt festival på byens ø på Odense Havn, der på sin egen måde er blevet midtpunkt for nycirkus i Danmark og Europa. Altså det har været en succes, fordi vi egentlig også har fået lavet en festival, som vi selv kan være i. at det er godt at have ambitioner, men man skal også kunne, også som arrangere, der skal kunne nyde godt af det, mens vi er her. Det synes jeg, vi har opnået. Det er en dejlig stemning, og er heldig, virkelig heldig med vejret. Og så skal det handle om noget mere alvorligt. Vi har været med til en lokal markering af FN's flygtningedag i Munkemose. Imens det gode sommervejr havde fået mange odenseanere ud på plænerne i Munkemose, havde aktivister fra Racismefri By Odense, Enhedslisten og Den Grønne Ungdomsbevægelse slået boder op for at markere FN's internationale flygtningedag. På et tidspunkt, hvor de seneste tal fra FN anslår, at antallet af mennesker, der lever som flygtninge på grund af krig, borgerkrig, klimaforandringer og naturkatastrofer, nu har nået op på de 108 millioner, og at 2023 kan blive det år, hvor antallet af flygtninge og migranter, der søger ind over EU's forjættede grænser, kan sætte nye rekorder. Forleden dag har FN jo gjort op, at det samlede antal flygtninge i verden er vokset med 8 millioner siden sidste år, så nu er der 108 millioner flygtninge og internt fordrevne mennesker i hele verden. Så det er et enormt problem. Det er også et stort problem i Danmark. Vi siger jo, at vores regering er skrivebordsbødler. De sidder og laver love og restriktioner og forordninger, som faktisk er med til at dødsdømme mennesker. Enten ved, at de dør langsomt i udrejsecentrene, eller ved, at de prøver at tage hjem og ikke kan overleve der heller. Så der er, det er sådan set rigtig vigtigt at gøre noget ved. Selvom langt de fleste af verdens flygtninge opholder sig i nærområderne til de konflikter, de er flygtet fra,
så har der i Danmark og store dele af EU igennem de sidste to årtier været en tilbagevendende politisk debat om, at vi ikke kan holde til, at der kommer alt for mange fremmede til vores lande. Vi har gennemført den første stramning i 12 år. Det var ikke Kristian Thulesen Dahl, det var ikke Lars Løkke Rasmussen, det var min regering. Og er det derfor er nødvendigt at føre en hård og stram udlændingepolitik, som skal afskrække flygtninge fra at søge asyl her hos os. En tendens, der også i Danmark har ført til, at der tænkes stram udlændingepolitik ind i flest mulige andre politikområder. Vi bliver nødt til at vise, at der stadig er en stærk fløj, der rent faktisk står på flygtningene og indvandrernes side. Især med alle de udspil, vi ser komme fra regeringen og idéer, blandt andet det med statsautoriseret social dumping, ved at for at få indvandrerkvinder skal kunne få penge til, eller få kontanthjælp, så skal de arbejde 37 timer. Det synes jeg jo er fuldstændig helt vildt. Altså. Fordi hvis du arbejder 37 timer, så fortjener du en løn. Sådan er det i alle andre faser af samfundet, sådan burde det også være der. Hvis du er på kontanthjælp, er du på kontanthjælp. Hvis du arbejder, så arbejder du. Det regeringen foreslår, det er, at hvad enten du kommer hertil som ny, eller du har været her i mange år, måske bor i et udsat boligområde, og aldrig har været en del af arbejdsmarkedet, ja, så kommer du ind på en lavere ydelse. Det synes vi er ret og rimeligt. Men oven i den lave ydelse skal du så arbejde 37 timer overhovedet for at få den. Som nævnt, så bliver der i Danmark tænkt stram udlændingepolitik ind i flere politikområder. Senest forslaget om 37 timers arbejdspligt til kontanthjælpsmodtagere med tydelig adresse til ikke-vestlige kvinder. Der er en masse ikke-vestlige indvandrere, der er koncentreret på den meget lille område. De skal spredes. Fordi det er Danmark, man bor i. Det er jo ikke Mellemøsten. Og netop begrebet ikke-vestlig er brugt i den omfattende ghetto-lovgivning, hvor boligområder kan dømmes til nedrivninger og tvangsflytninger. Nej til nedrivning! Nej til nedrivning! På grund af beboernes etniske oprindelse. Nu er vi hegnet ind med hegn og eller ekstra kamera op, fordi og egentlig vi er farlige mennesker, selvom vi har aldrig begået noget kriminalitet. Et andet eksempel på stram udlændingepolitik, der skal afskrække potentielle asylansøgere, finder man på de udrejsecentre, hvor man kan blive dømt til udsigtsløse ophold på ubestemt tid, hvis man nægter at rejse hjem til f.eks. diktatoren Assads Syrien. Magtløs. Vi er virkelig magtløs. Det er bare, at vi tænker hele tiden. Vi ved ikke, hvornår, eller hvor ender min fremtid, eller min families fremtid, hvordan ender det her. Debatten om de udsigtsløse ophold på udrejsecentre på ubestemt tid kom ud i den brede offentlighed, da en ung syrisk studerende, Aya, fra Nyborg Gymnasium i 2020, stod frem med sin historie, da hun og hendes forældre blev nægtet asyl, imens hendes to brødre fik lov at blive, fordi de kunne blive indkaldt til militærtjeneste i diktatoren Assads hær. Vi er mere chokeret over dansk regering og den danske beslutning, eller regeringsbeslutning, undskyld. Det er mere, at den årsager, som vi har flygtet fra, det sted, jeg er der. Så på en måde, hvordan kom det til den her beslutning? Aya vandt senere en ankesag i flygtningenævnet, der siden da har omstødt mere end 70% af de sager, hvor Udlændingestyrelsen vil sende flygtninge tilbage til et regime, som Danmark hverken har diplomatiske forbindelser eller hjemsendelsesaftaler med. Vi skal have en stram udlændingepolitik i Danmark, men den skal ikke gå hen og blive skør. Og dele af det her, det giver jo ingen mening. Noget, der i folketingsvalgkampen i oktober fik selv borgerlige partier som Moderaterne og Venstre til at tale om tilbagerulning af såkaldt skøre regler, hvor unge kvinder, der var i gang med arbejde eller uddannelse, kunne blive indsat på udrejsecentre. Jeg var nemlig også meget overrasket selv under valgkampen, da jeg så blandt andet Moderaterne og Venstre tage afstand til mange af de ting, som Socialdemokratiet går og siger. Og nu håbede jeg aldrig nogensinde på, at det blev den her regering, som det jo så endte med at blive. Men jeg havde da alligevel trods alt en lille idé om, at de ville sige nej, eller i hvert fald sige fra over for nogle af de ting, Socialdemokratiet foreslog. Men jeg synes nu stadig, at man kan se blandt andet med de her områder i Syrien, som er blevet erklæret sikre, som bestemt er usikre, og man er begyndt at sende folk tilbage dertil, at det kommer de nok desværre ikke til, altså at se fra over for de her nye
idéer om, hvordan indvandrere skal behandles og flygtninge. Man kan jo altid håbe, så snart der er små åbninger, men det er nu ikke meget. Altså, der er kommet to børn mere hjem fra to danske børn mere hjem fra Syrien. Så gengæld har man foreslået den her såkaldte arbejdspligt for ikke-vestlige mennesker på kontanthjælp, hvor man skal arbejde 37 timer til ingen penge. Altså total regeringsstyret social dumping, plus at det er enormt diskriminerende. Nej, jeg ved ikke, hvad der... Ja, det er små bitte lys nogle steder, man kan se. Men det store billede er lukkede grænser. Vi har ikke brug for jer, vi kan ikke lide jer, I er forkerte og sådan noget der. Desværre. I dag er Danmark blandt de EU-lande, der modtager de færreste asylansøgere. Men det betyder ikke, at presset på EU's ydre grænser er formindsket. Tværtimod, så forventes det som før nævnt, at 2023 vil sætte rekord for, hvor mange der søger over grænserne, hvor grænsevagterne oftere optræder mere brutalt og kynisk end tidligere. Senest er der stillet spørgsmål ved den græske kystvagts passive rolle, da et stort menneskesmuglerskib forliste og kostede flere hundrede migranter livet. Og det kan synes som en lang gentagelse af den ene tragedie efter den anden, imens ingen i EU-fællesskabet har lyst til solidariske løsninger, og de eneste alternativer handler om at oprette asylcentre i tredje lande, som senest nævnt Rwanda. Først så vil man forebygge det ved at gøre det så næsten umuligt at gøre det så svært. Det har bare ikke hjulpet. Man forebygger det heller ikke ved at tilbyde, at mennesker kan flygte til Tunesien eller Egypten eller Rwanda. Fordi de er der jo i forvejen. Dem, som kommer til Europa, de kommer jo til Nordafrika og er der et stykke tid, og derfra prøver de så at komme videre. Så skal man jo tilbyde dem fantastiske vilkår i Egypten eller Tunesien eller Marokko eller Rwanda, og det gør man jo ikke. De erfaringer, der er jo helt forfærdelige. Så argumentet holder ikke. Derimod så er det jo, når det er sådan, at alle legale veje for flygtninge, familiesamføring, endda besøgsvisa, er lukket, så er det jo menneskesmuglerne har kronet dage. Hvis man sikrede nogle flugtveje eller nogle rejsemuligheder, som var legale, hvor folk bare skulle betale en almindelig billet, så havde de der smuglere og hele den kriminalitet, så havde de ikke en chance, fordi folk betaler alt, hvad de har, og mere til for at få chancen. Men tilbage til en solbeskinnet lørdag eftermiddag i Munke Mose i Odense, hvor der hverken er krig, politisk forfølgelse eller voldsomme klimaforandringer, der driver mennesker på flugt. Europa kan jo ikke rumme alle, og Danmark kan jo ikke rumme alle. Det gør vi overhovedet heller ikke. Men vi kan jo sagtens rumme 1% af verdens flygtninge, eller 2%. I Europa mangler vi jo arbejdskraft, det gør alle lande. Og det, jeg synes, det handler om at åbne grænserne for mange, mange flere, fordi der er sådan set brug for menneskene, og de vil gerne. Det er ofte dem, der tager rigtig mange jobs, vi har brug for. De er sosu-medarbejdere, det er sygeplejersker, det er for den sags skyld alle andre helt almindelige jobs, som nogle danskere måske ikke gider her. Dem er der andre, der tager. Vi har brug for dem også, når man ser på den der kalkyle af, hvor mange ældre vi får. Hvis vi gerne vil blive ved med at opretholde vores velfærdssamfund, så bliver vi også nødt til at importere arbejdskraft.
Og selvfølgelig er det bare det økonomiske argument for, hvorfor man skal behandle folk godt. Men jeg mener også, der er almen anstændighed i at behandle andre mennesker ordentligt. Altså blandt andet folk, der er flygtet fra krig. Det er jo forfærdeligt at stå i den situation, de er i nu. Og jeg som halv ukrainer selv så, hvor mega pænt vi tog imod ukrainerne. Og også min ukrainske familie, der flygtede fra Ukraine. Og jeg vil bare ønske, at vi også kunne behandle syrerne blandt andet på samme måde. Kurderne, palæstinenserne. Diverse andre grupper. Ja. Og så skal det handle om et stykke frivilligt socialt arbejde i Odense. Det, som vi jo gør, de overdoser, det er jo, de lukker ned for lunger og hjerter den slags, som jo til sidst dør. Sidste år redde vi 30 i Odense, og jeg mener, det er omkring 178 stykker på landsplan, vi nåede at redde. Det synes jeg er ret godt, når man tænker på, at der normalt dør 250 overdoser i Danmark. Og der er selve antidoten, det var den. Solen skinner på Hellestedet i Enggade i Odense centrum, hvor vi møder Andreas en fredag eftermiddag. Og solen skinner også på ham, samaritaneren, som de odenseanske stofmisbrugere kalder ham. Han uddeler nemlig, sammen med foreningen Antidote Danmark, medicin, der redder liv. Det har jo ikke fandtes før et stof, der har kunnet modvirke den slags. Tidligere var det jo nærmest bare et dødsstempel, så det synes jeg, det er fantastisk, det er blevet opfundet. Ja. Og det er derfor, jeg så gerne vil være med til at kunne hjælpe andre. Ja, det er selve det, der hedder antidote-sætten. Og så er der den der nøgleringssnor, så de kan hænge om halsen. Mm-hmm. Og så er det ellers henne i, der er sådan to næsesprays. Begge to ens, og så bruger man bare den ene først. Og er der ikke sket nu inden for et minut, så bruger man den næste. Okay. Altså, de plejer at virke inden for 30 sekunder til et minut, maks. Halvanden minut. Medicinen, den såkaldte antidote, som på dansk betyder modgift, kan stoppe en overdosis på 30 sekunder. Det gives som en næsespray og har ingen skadelig virkning. Og her i Odense uddeler Andreas de små antidote kits, ligesom han også uddanner brugerne på stedet i at bruge næsesprayen, hvis uheldet skulle være ude. Altså, de kommer og spørger efter dem. Altså, i sidste mandag, der var der to op i Nørregade, da de fik øje på min jagt og råbte om, jeg var fantidot, og så kom de løbende hen for, om de ikke måtte blive uddannet, og så gjorde jeg så det. Så det synes jeg, det er fedt, at de selv dukker op. Og Andreas er selv et levende bevis på antidotens livsreddende effekt. Det var, hvor jeg havde festet med en kammerat i lidt over et døgns tid, og så på vej hjem, så kørte vi lige ned forbi Østergade for at skulle have noget at spise, og så synes han lige, vi skulle have et eller andet sjovt noget, og så det, jeg fik, det var så ikke lige det, jeg troede, det var, og jeg skulle så åbenbart heller ikke have taget alt det, der var i det, han gav mig, det troede jeg, fordi jeg havde ikke prøvet det før, så jeg tænkte, jeg tager bare det hele der, og det var så åbenbart for meget, og så sad vi og hyggede lidt, og så lige pludselig, så begyndte jeg sådan at døse indtagerne, og så kiggede jeg sådan op i loftet, og så drættede jeg bare ned fra stolen. Og altså, det var simpelthen en overdosis? Ja, det var det. Og så det næste, jeg husker, det er, at jeg vågner op på gulvet, hvor der så er en faldgræder, som så fortæller, hvad der skete, og så kommer jeg så på en ambulance, og så bliver kørt ud på sygehuset. I Danmark dør flere af en overdosis, end der dør i trafikken. Og en opgørelse fra Sundhedsstyrelsen viser, at der fra 1992 og til 2020 har været over 200 narkorelaterede dødsfald om året. En næsespray, der skal op i næsen, og så trykker man den af, den virker mod 80% af de overdoser, der foregår. Og netop derfor stiftede social iværksætter Michael Lodberg foreningen Antidote Danmark tilbage i 2013. Når jeg går ind i et supermarked og køber ind, så kan jeg se, at det her det er en letmælk med 1,5% fedt osv., men når man køber illegale stoffer, så står der intet på, fordi det er illegalt. Så man ved aldrig helt præcis, hvad det er, man køber. Og meget ofte så ser vi også, at når man blander forskellige typer af stof, dem, der bliver obduceret, som er døde af en overdosis, har typisk 4-5 forskellige typer af stof i blodet. Så når man blander, kan virkningen også blive kraftigere eller anderledes, end man plejer. Et klassisk overdosis dødsfald, det er, hvis man fx har været i fængsel eller behandling, kommer ud, og det er noget tid siden, man har taget stof, og skal lige ud og fejre, at man er kommet ud af fængsel. Så tænker man, hvad tog jeg sidst for et halvt års tid siden? Og så tager man samme dosis, og så kan man slet ikke tåle det samme. Det er en meget, meget klassisk overdosis dødsfald. Fortalte stifter Michael Lodberg tilbage i efteråret 2020. Det er sådan en lille folding, man bare lige af med den. Mellem tre fingre, op i næsen, tryk. Da Antidote Danmark var i Odense, i forbindelse med et nyt samarbejde med den daværende odenseanske forening Projekt Husvild.
Vi har lavet en antidote-boks, så værestedet, musikstedet, udbylivet, værestedet, de altid, personale altid ved, hvor modgiften er. Vi har haft en del eksempler på, på for eksempel et værested, som er uddannet i at bruge det her, men så kunne de ikke finde modgiften, da der var en overdosis. Så det er en antidote-boks, ligesom man ser en hjertestarter-boks. Den sidder på væggen, og inde i boksen, som man meget, meget let kan åbne, der sidder der en taske, hvor der er modgift i. Så ved man altid, hvor det er, så man meget, meget hurtigt kan agere. Mellem to fingre op i næsen, 30 sekunder, så vågner folk op efter en overdosis. Antidote Danmark har været flere steder rundt omkring i Odense. De har blandt andet sikret, at antidotes er tilgængelige i nattelivet, og så selvfølgelig også blandt gadens folk, socialarbejdere og andre, der har kontakt med misbrugsmiljøet. Få hævet godt op i næsen, og så ind med den. Billederne her fra Behandlingscenter Odense, som tilbage i 2021, var på antidote-kursus. Altså for et par uger siden, der kom jeg ned til min bil, som holder nede ved Skuldenborg, og ved siden af den bil, der holdt der en anden bil, hvor der lød nogle rallelyd indenfra. Og det viste sig, at der lå to, der havde fået en overdosis inde i bilen. Og vi fik selvfølgelig, der kom andre til, og vi fik ringet 112 og hjulpet folk ud af bilen, og ambulancen kom osv. Der havde det været guld værd, hvis bare en af os havde haft behovet for antidote i Odense, blev for alvor tydeligt, da tal fra Sundhedsstyrelsen viste, at der var sket en fordobling i antallet af narkorelaterede dødsfald fra 2018 og til 2019. Og det er altså de dødsfald, som antidote og frivillige som Andreas arbejder for at nedbringe. Sidste år redde vi 30 i Odense, og jeg mener, det var omkring 127 stykker på landsplan, vi nåede at redde. Så det synes jeg er ret godt, når man tænker på, at der normalt dør 250 overdoser i Danmark. Så synes jeg, det er fint. Altså, også fordi, at et liv, det er alligevel mange flere liv at redde, fordi en person er der som regel nogen, der kender, altså familie og venner og den slags. Så når en dør, så rammer det og dem. Så det er egentlig ikke kun den person, man redder. Man redder sådan set også dem, der kender dem, kan man sige. Men det vil sige, at man giver den her, og så ringer man efter hjælp, eller hvordan? Ja, man giver den, og så ringer man efter ambulance. Ja. En investering i antidote er en investering, som betaler sig. Og selvom der fortsat er hårdt brug for flere antidotes til folket, så kan Antidote Danmark og Andreas heldigvis fortsætte deres gode arbejde med at uddele, uddanne og redde liv med de små antidotesæt. Og så synes jeg, det er fedt at se, hvor godt folk tager imod det. Altså, de kommer næsten løbende efter en nogle gange for at få fat i det. Det var så, hvad vi har valgt at vise i denne udgave Odense Min By, men vi kan ses igen og igen her på kanalen, så på gensyn. Og husk, kys mangfoldigheden.